Oh, hej og velkommen igen. Det her kommer nok til at være lidt lavt, for jeg er med at uploade den video. Den sidste video nu. Jeg havde fuldkommen glemt, at jeg skulle, at I skulle se med. Så jeg begyndte bare at hive en masse random. Og sådan noget, så jeg glemte det fuldstændig. Ups. Det var ikke meningen. Og så fandt jeg det her sted op, herop, og så, så fandt jeg den her kist. Der var dem her, eller nogen af dem i. Nej. Der er også håndtag her. Ups. Det er ikke meningen, at jeg skulle hive så mange gange. Hvad er det, den åbner? Nå, det er den åbner. Wow, der kom lige læk der. Kunne jeg så det? Jeg skal... Nej, det var det ikke. Så har vi den næsten. Så skal vi bare flytte ud af det sidste håndtag. Det var heller ikke den. Så må det være det bagerste. Dum, dum, dum. Jeg uploader jo en... Jeg uploader jo en video lige nu, så det er for den lækker så meget. Hvordan? Pokker får vi den åbne. Er der en eller anden deroppe, eller hvad? Oh my god, det lægger meget lige nu. Shit. Shit. Så derfor jeg kan høre alle de der skeletter. Der var ikke nogen heroppe. Det er bare at trykke på en masse random knapper og komme ud. Sådan der. Læg den. Jeg ved ikke rigtig... hvad jeg skulle kunne gøre for at få den. Jeg ved jo ikke rigtigt, hvordan får man den der fjernet. Shit, det var tæt på. Jeg hader det. Det lækker helt vildt endnu. Nå, jeg sætter den lige på pause, så prøver jeg at få den til at finde ud af det. Så vi ses lige. Jeg kunne simpelthen ikke finde ud af det. Så jeg tænkte, hvad fanden gør jeg? Jeg var så nødt til at gå herind, og så var jeg nødt til at snyde lidt, fordi jeg ved ikke, hvordan man gør det her. Ja, det glemte jeg. Game mode. It. Så. Nu kan man komme derind. Jeg ved bare ikke helt, om jeg tør det. Jeg ved ikke engang, om det er meningen, man skal slæde monstre til. Ja, jeg har jo ikke rigtig fået noget endnu. Jeg ved godt, der står to, men det er ikke meningen. Au. Jeg tror i hvert fald ikke, det var meningen, der skulle stå to der. Eller flere der. Er det en knap?
Sådan der. Wow. Det stoppede det meget brat. Nå, det kom. Der. Jeg fik den gave. Så forsvandt den. Watch, shoot, you don't. Haha, it's in my problem. You fix it's missing control. Okay, jeg aner ikke, hvad jeg skal. Jeg ved bare, det der var ikke meningen. Og jeg ved, man ikke skal. Så går der et i det, og så boom, springer det hele i luften. Åh, hvad har jeg da gjort? Jeg er nødt til at smutte. Ah! Østegang kommer til rigtig lang tid. Sådan der. Og så slå den fra, og så slå den til igen. Og så gemmer jeg. Oh shit. No, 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 no. Nå, jeg fik den tilbage. Nå, man skulle bare smide ned i. Så checkpoint. Der står ikke, jeg har fået mit checkpoint. In the chest. Checkpoint. Seriøst? Ja, nå, lige meget. Point. Sådan der. Nu har jeg i hvert fald fået sat mit spawn point. Jeg tror lige, at jeg er lige AFK et stykke. Så sidst. Så er vi her igen. Det var ikke det, jeg havde forventet. Oh. Shit. Jeg er glad for, at de ikke kan komme herhen. Det er godt nok. Kom så. Hjælp! No, no. Oh, please. I hate you. Den er lidt stuck der. Fordi jeg står helt sådan her. Hvis de bliver spidsen her. Jeg gider ikke have den. Nå, hvis det er fint med dig, så tager jeg lige det her. Et eller
den sikkert, at vi kommer meget nærmere. Der er det. Det er også en tæsk der nu. Okay, nu er jeg ligeglad med den. Der er det bare sød. Det står bare der. Hvad der er der? Nå, det er bare en fakkel. Jeg er ude. Nå. Jeg havde ikke set, der var en plade. Jeg kunne trænge til noget noget lidt mere beskyttende. Åh nej. Jeg glæder mig virkelig ikke til det her. Jeg ved, hvad vi skal bruge smaragderne til. Man får mega mange. Oh my god, det her kommer til at blive virkelig irriterende. Jeg kan ikke lave parkour game mode 1. Ja, det er måske snyd, men... Seriøst, jeg kan ikke engang komme til at flyve. Vent lidt øjeblik, så er jeg her tilbage lige om lidt. Hvad sker der for mig? Se. Nå, jeg kom herop og fandt så ud af, at jeg kunne ikke åbne kister, imens jeg gjorde det her. It's a lie. Så det kommer virkelig ikke til at blive godt. Nå. Se. Jeg er ikke særlig god til. Det er jo snyd, det her. Yes. Ja. Sådan der. Jeg er bare vildt god til parkour. Måske skulle jeg også gå ud og create mode igen. Game mode 0. Der var ingen, der så, at jeg lige har snydt der. Nå. Checkpoint. Jeg vil gerne lige se, er der en kommandoblok derinde? Der står ikke, jeg får checkpoint. Okay. Nu er jeg lidt spændt. Så er jeg lidt spændt. Spawn point. Nu sætter jeg mit spawn point her, og så trykker jeg der. Nej, det gør jeg ikke. Så går jeg herhen, og så gør jeg sådan der. Og så skriver jeg... kill, og så ser jeg, hvor jeg spawner. Okay, den sætter en spawn point. Jeg skulle bare lige være helt sikker. Fordi jeg synes, der plejer at stå... Åh nej. Nå, okay. Parkour. Seriøst, hvorfor lige? Eller hvad? Er det parkour?
Jeg dømmer det bare lige med det samme. Så er det svært, man skal. Hvad? Jeg prøvede ikke at svømme i lava. Hvad er det, man skal? Kom lige og hjælp mig. Hvad er det, man skal? Seriøst? Et eller andet siger mig, at det er sådan, at man skal gøre så. Au. Jeg tror, at det ikke... Der er en kiste. Det kan godt lide, at der er sådan nogen... Sådan, man... Aldrig venter. Man tror aldrig, der er nogen. Så er der sådan en der. Nå, sejt. Okay. Jeg tror bare, jeg tager alt, selvom jeg ikke... Så skal man fiske, eller hvad skal man? Man skal i hvert fald lave et eller andet. Den her. You can use a bow. How to break it. Left to right. Don't down. Okay. Nå, det var meningen, man skulle bruge buen til det. Ups. Det var meningen, man skulle smadre billedet med. Ej, hvor snyd. Ild potion. Jeg havde ikke engang lagt mærke til den der. Men i det mindste har vi den lille pose. Så smoothie. Ses. Nå, jeg troede der var noget hemmeligt den. Pres. Hey, vent lige. Hvad var der i? Det er det kun, når man ikke kan tåle ild. Eller, det er det kun, når man ikke kan få... Når man ikke kan dø af det. Sådan der. Trash. Vi kaster det bare den der. Det er ret syd. Så tror man bare, man skal kaste ned et eller andet ned, og man ikke har fået det, så er det bare... Kast. Kast bare et eller andet, du har på dig. Au, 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 au. Hvad er det, jeg dør af? Au, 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 au. Seriøst? No. Lige meget hvad det er, så er det ondt. Jeg blev most af en væg. Ja, det lyder rigtig flot.
Seriøst? Skal man smadre os af vej, eller hvad? Det er sådan mine halvøse. Udover at hvis man dør, så dør man seriøst. Oh shit, der lander sådan en... Det er lige, der lander sådan en væg lige foran. Åh, det kommer til at tage så lang tid ud af her. Fælede måde. Kom. Blok. Kom så. Så vi gik bag en ting. Okay, vi har været med. Jeg tror, jeg fandt den rigtig med. Det var i hvert fald svært. Hvis der kommer sådan noget drop, så kan jeg simpelthen have alt noget. Hvad jeg gider have. Please. Hvor de bare gælder om at dø. Så bare gælder igennem en bestemt tid, der skal komme ud af døren. Seriøst? Er den der bare bundt, den der kiste? Og ikke... Nå, det er jo ikke kun... Hurtighed er selvfølgelig... Hvor lang tid var det? Jeg tror, jeg drikker den her først. Ej, hvad? Åh, det kan man ikke. Ej, hvor er de irriterende. Og irriterende. Jeg smadrer en dør med en flaske. Og det er døren, der går i stykker. Sådan der. Seriøst, fik man døren? Okay. Sejt. Vance springer optagelsen lige af. Det er... Oh no. Nå, men... Alligevel, jeg er nok nødt til at sige tak, fordi I så med. Oh nej, find fire. Skal lige...
Levers, så han siger. Nå, tak fordi I så med i den her episode af Adventure Gaming. Så, ses. Jeg ved ikke, hvad jeg sagde i starten, men jeg sagde i hvert fald ikke Adventure Gaming. Nå, og tak fordi I så med i Adventure Gaming.